dich's, lieber Gott, auch wirklich gönnt. Dies kühl ist noch mein Efterlen. Ja, heit lieb ich du so dus, me kalf aus beier Sommerkus, dich überrönt. Die erste schönt mit Efterlen. Nu froh ich Boden im Rockhut. O älter schiech till nächste år. Nei, dig ich aldrig under skuld, så länge staten punger ud. I 30 år som kommunalarbeiter har jeg slidt. Jeg glæder mig, nu venter 40 år som pensionist. Min stat den finansierer mig, jeg burde være socialist. Men det er jeg ikke, nej, jeg er nok mere egoist. For det er alt for meget besvær, hvis mine skuldre de skal bære. Vores samfundsbyrder til at dør. Nej, det er der andre folk, der gør. Og hvis nogen siger, at jeg skal ud og slide for mit brød ved at rejse ned til Spanien og påstå, at jeg er død. Kontanthjælp, det er rigtig godt. Her går man aldrig bankerot. Der er råd til smøger, øl og fis, og sofa-søvn i timevis i 20 år. Har staten givet mig komfort? Og siger de, jeg er jobparat, så møder jeg en byråkrat. Min satan syntes et par år, så ved han, at hans job består. At slippe for at lave noget, det er ikke svært. Så længe man har børn, er dansk lidt syg og ufaglært. Min stat den finansierer mig, jeg er en del af vores system. Men det er nu min levevej, det er ikke noget problem. For de mennesker, der siger, at jeg kun tager alt min gear, de glemmer, det betaler sig at hjælpe dogne mig på vej. For det er sikkert, at de offentlige job, de kun består på grund af sagsbehandling og alle de penge, jeg får. Og støtten er et hit til fire værelsens suite. Min bolig stiger i værdi, det giver mig mere friværdi. Jeg er millionær, så tak for det, du skønne velfærd. Men jeg får både børnesjek for Dennis, Ronny og for Nick. Jeg tjener sin lille sjat på indefrossen ejendomsskat. Vi ved, at nogle sikkert synes, det er en svinestreg, når vi for statens penge køber os en billig tag. Vores stat den finansierer os, vi lever godt og eksklusivt, og det giver bare los, vores samfund det er så naivt. For i stedet for at yde, så vil vi egentlig hellere snyde, og hellere være en velfærdssæk for statens husholdningsbudget. Ja, det bliver vores børn og børnebørn, som nu skal overtage en statskasse, hvor der ikke er mere tilbage. Ja, det bliver vores børn og børnebørn, som snart skal rette op og sørge for, at alle som magter kan tage et job.